det sidste halve år for dig, hvis du skal sætte nogle ord overordnet på, hvad har det sidste halve år været? Frustrerende. Ja, mest af alt bare frustrerende. Hvad var det, der skete der i sommer? Jamen, jeg fik et brud i mit knæ, og så vidste jeg ikke helt, hvor jeg stod efter der, fordi at der var så mange forskellige meninger på, hvad det var, og også hvad mine scanningsbilleder viste. Det var også forskelligt fra scanning til scanning. Mm. Du har jo haft en knæskade før. Mm. Hvad tænkte du der i sommer, da du får det der vride i knæet? Altså til at starte med var jeg overhovedet ikke i tvivl om, at det nok 100% var det samme. Men som dagene gik og sådan noget, så mærkede jeg ingenting. 4 dage efter, der mærkede jeg vitterligt ingenting og følte mig helt frisk. Og jeg kunne løbe, og jeg kunne lave retningsskift, og jeg kunne vitterligt alt. Så der følte jeg mig ikke skadet. Og alle dem, jeg har været hos og snakket med af fagpersoner, de mente heller ikke, at jeg var skadet. Så alting har egentlig vist noget andet, end det scanninger har vist. Ikke? Så. Det må være ret underligt at stå helt i som spiller. Ja. Det har det også, fordi at, jeg vil jo bare gerne spille fodbold. Og da jeg så får det vrid, så var jeg overbevist om, at nu hedder det et år mere ude og sådan noget. Og når så folk siger til mig, en læge, en kirurg siger til mig, du skal bare ud og prøve det af, og du skal bare spille, og så må vi se, hvordan det går og sådan nogle ting. Så selvfølgelig bliver man glad, men omvendt så var det også en frygt, fordi tænk nu, hvis folk tager fejl og sådan noget, ikke? Fordi så kan det jo komme til at koste endnu længere tid. Ja, fordi vi kender jo det her klassiske korsbåndsforløb med, hvad er det man siger, er det 9-12 måneder normalt efter operationen? Mm. Men du blev så slet ikke opereret den her gang? Nej. Begrundelsen var, at de kunne gøre mit knæ mere stabilt, end det var i forvejen. Og så det scanning havde vist, men det de testede mig til, det var totalt modsigende og kæmpe kontrast til hinanden. Så det var bare at sige, du gør det, og så, altså hvis du vil spille fodbold, så skal du spille. Og hvis ikke, vi opererer dig ikke. Så det skal gå galt, hvis vi skal operere dig. Det var begrundelsen. Så hvad gjorde I herefter med fyserne i klubben i forhold til at så få lagt en plan, som jo så ikke er den der klassiske genoptræningsplan, som du jo kendte fra tidligere også, ja. Som mange fodboldspillere har været igennem? Vi prøvede stille og roligt af. Jeg var på banen, og det gik egentlig okay, og var lidt forsigtig i starten jo og sådan noget. Og så kom der fys på, og så begyndte jeg at træne meget på klinik, men jeg har jo været med på banen lige siden. 2 gange om ugen med fodboldtræning ja, på samme vilkår som de andre. Så det har jo været meget specielt på en eller anden måde. Og også måske endnu mere frustrerende end fra sidst, jeg var skadet. Fordi sidst, jeg var skadet, der var det bare at acceptere, at der går den her tid, og du kommer ikke tilbage, før at der er gået den tid. Hvor nu her, der har jeg jo fået sådan nogle små teaser på hele tiden, hvad det er, at jeg egentlig bare venter på at få go for. Ikke? Er det nemmere og genoptræne, når der bare ligger sådan en plan? 100%. End når du selv altså, også skal mærke efter hele tiden, ja. Og sådan frem og tilbage? Mm. Fordi at når man har prøvet det her, og det tror alle kan lige genkende til, som har været ude for det her, at man overtænker helt vildt, og man mærker sin krop meget bedre, end man nogensinde har gjort før. Mm. Altså, det er hver eneste lille ting. Så, ja. Og hvordan forløb efteråret så i forhold til fremskridt og så videre, i forhold blev der lagt en plan for, hvornår du skulle sigte efter comeback? Ja, altså både og, ikke? For jeg tror, det har været lige så svært for andre, som det har været for mig. Altså det er jo mig, der har stået med alle frustrationer og sådan noget, men det har også været svært for andre, fordi at det måske ikke er så ofte set, at man ikke vil operere og sådan nogle ting. Så ja, altså der er blevet lagt en plan, men den plan, den har jo også været med, altså jeg ved ikke, hvad man siger, men du ved, det har jo også været at springe rundt i den, fordi at der har, så har det gået rigtig, rigtig godt, og så har jeg fået andre altså overbelastningsskader, fordi at jeg trækker lidt på noget andet og sådan nogle ting, ikke? Og jeg ikke har været lige så meget i gang som de andre, og så får man optur på, og så er man alt for meget med, og så også den der balancegang i ligesom at finde ud af, hvad kan kroppen egentlig holde til lige nu og sådan noget, ikke? Så at få bygget det ordentligt op, det har været
det har været lidt svært, fordi der jo har været kommet andre ting også, ikke? Så. Hvor frustrerende har det også været set ud fra sådan, ikke bare, jeg ved, du gerne vil spille fodbold, men også fra det der sportslige perspektiv, du var ved at få dit helt store gennembrud også? Jamen, det har været mega svært, også fordi, at både her i klubben, at jeg følte, det gik helt vildt godt. Jeg var inde i en super fin periode, hvor jeg var blevet rykket op fra U18 og var kommet tilbage, og jeg følte, jeg var kommet rigtig godt tilbage. Og alle sagde også til mig, at du er blevet mega stærk og alt sådan noget der. Og at jeg så ikke følte, at jeg kunne bruge den styrke til noget, fordi at der så sker sådan en ting igen, ikke? Så er det jo bare, at man har været det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Det er mega uheldigt. Så jeg følte jo, at hele verden var imod mig, og jeg følte jo, at det var altså, sygt uretfærdigt og sådan nogle ting, ikke? Så det har været mega ærgerligt, og så kan jeg kunne mærke, at det også har været, at det har gået meget på os i forhold til med ungdomslandsholdene og sådan noget, fordi at jeg også har været meget fraværende der på grund af min forrige skade også, ikke? Så også bare det der med, at jeg har været så meget skadet, sådan jeg har fra min første skade har jeg jo aldrig nærmest været skadet før, så sådan det er bare væltet. Jeg tror måske, det, og det skal jeg passe på at sige, men det havde været måske lidt let at acceptere, hvis der fx var gået 10 år imellem, ikke? Men at der kun går halvandet, 2 år, det har været svært. Lad os satse på, at du har ligesom haft din kvote af skader nu. I hvert fald så gjorde du jo comeback i træningskampen her forleden dag, hvor du spillede den sidste halve time. Det må da være en milepæl, sådan at ramme, det der med at komme tilbage i kamp. Helt vildt. Helt vildt. Altså, det var lidt specielt på en anden måde, jo, ikke? Fordi at man jo har været med i så lang tid, og man har jo følt sig. Altså, jeg har følt mig klar i rigtig lang tid, og jeg har også, tror jeg, været lidt en pestilens for fyserne, fordi at jeg har presset så meget på, ikke? Og det har været lidt at holde mig i kort snor og sådan nogle ting, så det var mega dejligt. Så hvad er perspektiverne for dig nu i den her forårssæson? Nu er der jo lige en lang preseason stadigvæk, men så går jeg jo ind i et vigtigt forår. Altså, jeg håber jo, at jeg kan få kontinuerligt med minutter, ikke? Altså, det håber jeg, og bare det at holde sig skadesfri og kunne være på banen, hver uge og sådan noget ting, ikke? Det håber jeg. Og så må jeg jo se, hvad der kommer. Men, fedt. Ja. Men dejligt at have dig tilbage på banen, Laura. Tak fordi du var med her. Selvfølgelig.